Det I skal opleve i aften her lørdag på Kulisslaget i Horsens, det er resultatet af en workshop kaldt Venue Lab, som vi har kørt rundt på tre forskellige danske spillesteder her siden mandag. I samarbejde med Dansk Rocksområde med nogle penge over fra Kunstrådet har vi simpelthen været i stand til så at kunne håndplukke seks professionelle musikere og så sætte dem sammen med seks unge spændende talenter i de her tre byer. Og det der har været grundideen har været at lave en workshop i hver by med fire deltagere, to professionelle og to lokale talenter. Og så har de simpelthen mandag morgen mødtes kl. 10 og fået til opgave at skrive 30 minutters ny musik, som skal være klar inden torsdag. Og så har de spillet koncerter her torsdag, fredag og i aften lørdag den sidste koncert. Det vi har fokuseret på er at prøve at lave og sammensætte dem på en måde, sådan at de har nogle vidt forskellige genrer, og at der er en pige i hver gruppe, og at de instrumenteringsmæssigt også er vidt forskellige. For simpelthen at prøve at tvinge dem lidt, også på den her deadline der er, til at bryde med deres sædvanlige mønstre og deres sædvanlige måder at skrive på. Jeg er vildt begejstret over resultatet, det må jeg sige. Det er altid spændende at se, altså man sætter nogle personligheder sammen, og man ved sgu aldrig, det kan være, det clasher fuldstændig, ikke? Og ikke kan lade sig gøre. Men når folk generelt er åbne på det, så sker der nogle ting. Hey.
Jeg har været hårdt arbejdet hele vejen.